Claus, nu lidt mod videre. Hvordan har du det med det? Ja, det er selvfølgelig irriteret over. Tæt kamp. Taber til et godt hold i dag, selvfølgelig Hvidovre. Spiller synes jeg rigtig godt i første halvleg, hvor vi har det svært. Synes jeg, vi kommer bedre med i anden halvleg, og det er en lige affære, men der er 1-0, det gør selvfølgelig altid under tab, så ved man, det har været en tæt kamp, ikke? Hvad var det, I havde svært med der i den specielt i første halvleg eller første halvleg? Jeg synes deres pres lå godt, synes jeg, på os, og de var aggressive, og jeg synes, at de også fik med deres dygtige boldspillere også fik sat os i nogle svære situationer og få udnyttet nogle af de gode kompetencer, som Hvidovre har. Kan du mærke, at det her Hvidovre-hold har udviklet sig her gennem de sidste 2-3-4 år? Du har jo mødt dem. Sidste år mødte du dem selvfølgelig ikke. Nej, det er det. Det er det. Så det er mange kampe. Ja, det har vi. Og sidste gang jeg var her, der tabte vi også 1-0. Ja. Så Hvidovre, jeg synes, det er et godt hold. Altså, jeg kender jo Per rigtig godt, og hans hold spiller altid både god fodbold og fremadrettet forsvarsspil, og er nogle virkelig dygtige spillere, jeg synes, de har samlet her. Rutineret, stor spilintelligens og et rigtig godt fodboldhold, synes jeg. Så. Hvad er jeres mål nu? Nej, men vores mål, det er det samme, som det hele tiden har været. Det er, nu går vi til næste kamp, og vi ved, hvordan det er ved Nordic Bet Ligaen. Det er tætte kampe hver eneste uge, og det bliver det også på mandag mod Hobro, som er den næste opgave for os.